Hej og velkommen til den her video. I den her video vil jeg lave et tilbageblik på mit fiskeri 2021. Jeg har taget udgangspunkt i nogle specifikke videoer, nogle specifikke ture, som der er mindeværdige for mig. Jeg vil også komme lidt ind over, hvordan jeg har set fiskeriet i år med mine egne øjne. Ellers så synes jeg, at vi skal gå i gang med den her video. Og velkommen til mit tilbageblik 2021. Er I klar? Nej. Men en af de ture, jeg vil huske 2021 for, det er den her tur ned til Sea Trout House Fyn i det østfynske. Der er rigtig mange fiskepladser, og der var Ken, Lasse og jeg taget ned for at se, om vi kunne fange en havørre. Desværre så lykkedes det ikke for os, selvom det er det fedeste at fange en fisk. Men man skal jo selvfølgelig også huske kammeratskabet og hyggen, og det er selvfølgelig også turen i sig selv. Starten af året havde vi selvfølgelig nogle rigtig kolde måneder, og det gav selvfølgelig chancen for at isfisk. Der var Thomas og jeg taget op til Loch Ness, men det er selvfølgelig på eget ansvar at gå ud på isen, men en rigtig god idé, synes jeg, det er selvfølgelig at have en marker med, så kan man nemlig passe på hinanden. Kan det være, jeg har fundet guldåren? Jeg kan så fortælle jer, at jeg fandt altså ikke nogen guldåre, men jeg fandt altså trykket ribben nogle dage efter. Udover at jeg nu har haft et trykket ribben efter fiskeri, så er der selvfølgelig ingen tvivl om, hvilken sø jeg har besøgt allermest i år. Det er selvfølgelig Filmose på den tæk. Og jeg har selvfølgelig haft noget rigtig fortræffeligt fiskeri dernede. Jeg har selvfølgelig også haft min nulture, men de ting, som der har virket for mig, det har været fidusen og flexibait og den gode gamle klassiker powerbait. Og udover at der nu er rigtig godt med fisk i søerne, så er det selvfølgelig et rigtig flot område med gode faciliteter og en rigtig stor chance for en rigtig god fisketur. Men nu hvor jeg er i gang med at snakke om det her potentiækfiskeri, så er det også det her år, hvor der var rigtig mange søer, der blev lukket ned på grund af mistanken om IHN-virus. Det satte selvfølgelig en lille stopper for alt det, der hed putfiskeri, inklusiv mit eget og mange andre ved jeg. Og da Fødevarestyrelsen egentlig havde været ude at sige, at der var nogle af søerne, der kunne åbne igen, så kom der selvfølgelig nogle restriktioner. Der var selvfølgelig nogen, der var skeptiske, og nogen, der holdt igen, inklusiv mig selv. Men så var det selvfølgelig godt, at man kunne fiske noget andet i stedet for. En af de andre fiskeoplevelser, det er selvfølgelig med John og Louise. De er super skønne at være sammen med, og det er mega fedt, at mænd og kone faktisk går så meget op i fiskeri, som de faktisk gør. Men her i år, der viste John mig igen, hvordan man tog gællegreb. Og efterfølgende så håndterede jeg selv mine gæder og fik dem genudsat. Og det er selvfølgelig super fedt at få det vist og få det fortalt, når man faktisk er lidt usikker og bange for det. Rigtig fin gæde her. Tak for kampen, ven. I maj måned havde jeg min første par hornfisketure. Og sådan noget hornfiskeri synes jeg faktisk er noget rigtig hyggeligt fiskeri. Jeg ved, der er rigtig mange, der gør det sammen med en fiskekammerat eller deres familie. Og når sæsonen egentlig starter, så er Viksund faktisk et rigtig godt bud, da hornfiskene er til at komme langt ind under land. Og det her hornfiskeri er faktisk ikke så svært eller kompliceret igen, der kan alle sammen faktisk være med. I juni måned startede jagten og drømmen om det gode makrelfiskeri. Det bragte mig selvfølgelig vidt omkring, som for eksempel Skagen, Frederikshavn, Fredericia, Aarhus, Østerhurup, Harboøre, Hirtshals, Hanstholm, Borbjerg Fyr og Akkertange. Så der blev kørt rigtig mange kilometer, men der er selvfølgelig også mange oplevelser. Og en af de fede oplevelser, jeg egentlig havde, det var oppe i Skagen, hvor jeg havde det vildeste mørksejfiskeri, både på fluestang og spind. Og nogle af stederne har jeg ikke besøgt før, som for eksempel i Frederikshavn. Men jeg er rimelig sikker på, at jeg nok skal besøge stedet igen næste år. Som en rigtig god tommelfingerregel, når man dyrker det her makrelfiskeri, det er, at det har været frelandsvind i nogle dage, så vandet det er klaret op. Så hvis nu det er østenvind, så er det 100% vestkysten. Men det er jo lige med at finde de her makreller. Men hvis der er sort af brislinge, så er det en god indikation på, at der kan være makreller i farvandet.
En af de andre højdepunkter i mit fiskeri 2021, det er selvfølgelig min allerførste fladfisketur. Turen det var sammen med Rasmus, og Rasmus han er jo en af mine rigtig gode fiskebuddies. Han er en rigtig rar og fed person at være sammen med, men ikke nok med at han er en rigtig dygtig fisker, så er han faktisk også utrolig hjælpsom. Men på den her tur, der fangte vi utrolig mange fladfisk. Det eneste, der undrede os, det var, at der ikke var flere fjæsing i farvandet. Men hvad gør det, når det var fladfisk, vi var efter? Fine! Har du stang? Ja, ja. Ej, der var sgu stangen. Ej, hvad? Vi har selvfølgelig også haft vores makreltur sammen. Og turen, den gik ud til Borbjerg Fyr. Så længe vindretningen og forholdene er rigtige, så kan man have det vilde bonanza fiskeri efter makreller herude. Dagen efter tog jeg turen igen sammen med Anders Mellegård. Vi havde også noget rigtig sindssygt makrelfiskeri. Men til allersidst så havde man faktisk ikke lyst til at fange flere makreller, fordi man var mættet. Men det var selvfølgelig en helt vild oplevelse at kunne se de her brisling blive jagtet helt ind under land, og man kunne stå og fange de her makreller på 2 meters afstand. Men set med mine øjne, så har det været utrolig godt makrelfiskeri i år. Når man ligesom går ind og følger med på de sociale medier, så har der været utrolig mange gode fangstrapporter over hele landet. Og det her makrelfiskeri, det behøves jo egentlig ikke at være svært for at fiske. Så længe du har en fiskestang, en agn, og du finder makrellerne, så skal det nok sige haps. Så kommer vi til september måned. Og der har vi en teamtur op til det, der hedder Badet Sportsfisker. Jeg har været heroppe en enkelt gang før, og det er et kæmpe, kæmpe anlæg. En af de ting, som de svenske søer kan tilbyde, det er selvfølgelig, at man leger stedet, og man er den her gruppe folk heroppe. Det er ikke sådan, der kommer nogle folk og betaler 2, 4 eller 6 timer, og man bliver flere og flere folk. Nej, vi er den her håndfuld folk heroppe, og det er ren råhygge og fiskeri. En af de ting, som man godt kan lide ved de svenske søer og de svenske regnbuer, det er, at de fejler på en helt anderledes måde end de danske. Det er faktisk lidt noget mærkeligt at sige, fordi en regnbue er vel en regnbue. Kom så, gør det, gør det. Kom så. Nej. Kom nu. Ja. Åh. Nu er det jo ikke fordi, at jeg har brugt min fluestang ret meget i år. Men når man endelig tager den i brug, og man ser en fisk, og kaster ud og ser fisken tage fluen, det er mega fedt. Det ser godt ud, det her, mand. Jeg kunne lige se den derude, så kaster jeg bare ud. Det er så fedt ud, det der. Stå op på bakken, kunne lige se. Altså også en fin fisk, den her. Ja, helt sikkert. Det er en rigtig flot fisk. Det er en god fisk hjemme i Danmark. Hvad er den? Det er også de der 3-4 kilo. Og så altså, er det 4. Så, væk med dig. Den sidste tur, jeg egentlig havde til Sverige i år, det var til Trollemåle. Det var min 6. tur sammen med de her Helsingør-drenge, og det er en tur, jeg faktisk allerede glæder mig til på det nye år. Det er en super hyggelig tur i god selskab og faktisk rigtig god mad. Desværre så havde min fætter meldt afbud i år, og jeg savnede ham faktisk en lille smule. Men måske ser vi ham næste år, det håber jeg selvfølgelig rigtig meget på. Den sidste video, jeg egentlig har med, det er ude fra Lystrup af. Der var Rasmus og jeg taget ud for at feste sammen med Oliver og Tobias. De er henholdsvis 9 og 11 og utrolig meget selvkørende, og det er super fedt. Og vi havde faktisk en mega god dag ved søen. Men fiskeri behøver selvfølgelig ikke at handle om at fange fisk. Fiskeri kan selvfølgelig være rigtig mange flere ting, som for eksempel at dele en rigtig god oplevelse med andre. Så her på fælderæbet, så vil jeg også gerne lige sige tak til alle jer, som der har fulgt min kanal lige siden starten, og alle de nye, som der har hoppet med på vognen. Min kanal handler selvfølgelig om fiskeri, enten om det nu er med en spændestang eller en fluestang.
Og det er jo ikke kun specifikt politikfiskeri. Der er jo også noget kystfiskeri imellem. Især når der er makraller og hornfisk inde. Det er noget, jeg ynder virkelig meget at fiske efter. Ellers så vil jeg slutte af med at sige god jul og godt nytår. Og indtil næste gang, så knækker Brik derude.